Goddag, mit navn er Lars Fandrein fra Navionix. Jeg ved ikke, om jeg har et teknisk problem. Kan I høre mig? Hvis ja, skriv lige ind i spørgsmål eller i chat. Kan I også se en præsentation? Nå, jeg prøver, for jeg skulle egentlig kunne se det, I kan se, og jeg kan ikke se noget. Hvis der er spørgsmål, endelig skriv. Jeg ved ikke, om I har mulighed for at sige noget ind i selve chatten her. Hvis jeg er i velkommen, der er ikke så mange deltagere her i dag, men vi kører igennem programmet. Som sagt, mit navn er Lars Fandrej fra Navionix, og jeg vil gerne sige lidt omkring opdateringer af kort i dag. Vi begynder direkte. Hvorfor skal jeg opdatere mit kort? Hvorfor skal jeg opdatere mit kort? Der er flere grunde til, at det kunne være fint at opdatere sit kort en gang imellem. Og det er selvfølgelig først og fremmest sikkerhedsmæssige grunde for at opdatere et kort. Og der kan jo komme nye ting frem, som man ikke har set før. Vi har meget vand her på jordkloden, så ikke alle hjørner er helt udfyldt endnu, og der sker jo også forandringer rundt omkring. Der er farvandsbøjer, der er forskellige bøjer, der bliver flyttet, og det skal selvfølgelig dem, der sejler, også at vide, så det kommer med ind i opdateringerne. Vi ser en forandring af vandstanden, især i små og også store søer. Jeg har set nogle steder, hvor vandet er forandret, eller har forandret sig på en hel meter i søer fra og til, og ikke begge retninger. Der kan komme nye vrag, der må være markeret på selve kortene. Nye fladvandsregioner, forandringer i farvand, der kan være nogle farvand, der bliver uddybet, udgravet. Så er der selvfølgelig også andre ting, der bliver fornyet. Vi får en ny point of interest med på kort. Havnbøger bliver fornyet. Der kommer nye marinaer, der bliver åbnet. Nye havne, tankstationer kommer nye til eller forsvinder. Og så er der til dem, der går rundt og fisker, er der forskel. Eller kommer der nye dybdelinjer, mere akkurate dybdelinjer frem, end der har været tidligere. Man kan sige, at opdateringerne, ja okay, der sker jo ikke så forfærdeligt meget, og den ene bøje, der bliver forandret, det er lige meget. Men jeg kan sige, at at vi har en hel del opdateringer. Og vi opdaterer dagligt, det kommer jeg lidt mere ind på lidt nærmere på senere, men her kan vi se, hvad der er opdateret. Vi kan se et kort med blå og hvide mærker. Det er de steder, vi har opdateret på det sidste, og nu vil jeg prøve at vise jer, hvor meget vi egentlig opdaterer undervejs, hvis jeg så kan det få til at virke. Det er vores heatmap, og vores heatmap viser de steder, der bliver opdateret. Alt det blå og hvide,
det er opdateringer, vi har foretaget i den sidste tid. Lidt statistik. Der har været opdateringer, over 3 millioner opdateringer i de sidste 2 år. Og på det sidste halvår, også her i det danske farvand, for eksempel, har der været opdateringer hele tiden. Så i det sidste halvår har vi haft op til eller over 1 million af opdateringer rundt omkring på hele verden. Tilbage til vores PowerPoint. Der. Vi har op til 5.000 opdateringer hver dag. Vi leverer freshest data eller opdateringer hver dag, nye forandringer. Så kortene altid er på den nyeste standard, når man skal ud og sejle. Hvor får vi så dataene fra, når vi opdaterer så meget? Dem får vi forskellige steder fra. Først og fremmest de vigtige søfartsafhængige eller informationer omkring søfart får vi fra de hydrografiske institutter rundt omkring, hvor vi så får forandringer på skriftform, og de bliver implementeret direkte i vores database, så de kommer med på kort i de næste opdateringer. Vi har egen skibe, der sejler rundt omkring, egen folk, der sejler rundt omkring og giver os informationer og dybde data til i forskellige regioner. Men selvfølgelig kan vi ikke engagere så mange folk, så vi har brug for andre kilder uden for hydrografiske institutter og egen folk, der sejler med deres båd rundt omkring. Så vi får data fra andre institutter, firmaer, der på forskellige vis tager data fra eller dybde data frem og giver os informationer, hvis de opdager, at der er forandringer i vandet, en bøje, der er skubbet, eller en ny bøje, der er kommet, eller en anden, der er forsvundet. Så det er informationer, vi får alle forskellige mange steder fra, når det er informationer, vi ikke får fra officielle steder. Bliver disse informationer først testet, eller vi ser om får bekræftet, at de virkelig er forekommet. Så vi spørger folk, vi kender i de områder, til at tage ud, om virkelig den bøje er væk, eller om der ligger en sten der, hvor der ikke har ligget en sten før, eller et vrag, der er sunken sidst nat, eller lignende. Og hvis vi får bekræftet, at det passer på den måde, så får vi dataerne ind i vores database, og med den næste opdatering kan de så også finde i kortet. Hvordan kan jeg så opdatere min eget kort? Vi har forskellige muligheder for at opdatere kortene. Vi har vores boating-app med et eget kort på mobil eller bærbare apparater på smartphones, på tablets, og der opdaterer jeg bare ind i selve appen mit kort. Hvis jeg tænker på min plotterkort, mit SD, micro SD, CF-kort, så har jeg muligheden for at opdatere også via boating-app og funktionen plotter-sync, hvor jeg connecter min bærbare med min plotter og får de nyeste data over på plotteren på den måde. Eller online, fysisk med en chart installer, så jeg skal have mit SD, micro SD kort fra kortplotteren og sætte ind i min computer, og via vores hjemmeside og chart installer får jeg så opdateret mit kort. Eller hos forhandleren, hvor jeg kan købe et opdateringskort. Nu er der 2 forskellige slags af opdateringer. Når man køber en opdatering, har man et aktivt abonnement sådan set for 1 år, hvor man hver dag kan opdatere sit kort. Når man vil ud at sejle, finde nye steder, så har man mulighed for at opdatere sit kort hver dag.
hun har skulle betale noget af det med i prisen. Og så efter et år køber jeg en opdatering til. Med køb af en opdatering har man så også andre funktioner, der er frigivet, sådan som for eksempel autorouting eller Sonarchart Live for at få de nyeste dybdekort frem. Nu vil jeg prøve at vise, hvordan man laver opdatering på via Boating App og Chart Installer. Det vil sige, at jeg hopper lige herover og viser min mit tablet, finder min Boating App hernede, åbner den og åbner den. Har mit kort frem, og det vil jeg så gerne opdatere. Gå ind på menu, og enten skal jeg købe et nyt kort eller en ny abonnement. Det gør jeg over Charts and Upgrades. Her vælger jeg så det område, jeg gerne vil have. Betaler for det. Så har jeg det til frit brug for et helt år. Hvis jeg undervejs vil have nye data, som sagt, som jeg kan downloade hver dag, går jeg på Chart Update, karten aktualisering står der her. Presser på, så kigger appen og ser, om der er opdateringer tilgængelige for det område, jeg vil sejle. Det er der nu her ikke, for jeg har opdateret min. Jeg prøvede lige før at opdatere mit kort her. Ellers kunne jeg så downloade de aktuelle data og have dem klar til min næste til det næste sejlads, eller for at overføre til min kortplotter. Nemt og hurtigt gjort. De fleste spørgsmål kommer for det meste, når man skal opdatere sit kort til kortplotteren. Og dertil har jeg mit kort, der hedder Skagerrak og Kattegat. Det sætter jeg ind i computeren nu. Det kan jeg ikke se, men I ser, at chartinstalleren den popper op automatisk, når jeg nu sætter kortet i. Så skulle chartinstalleren komme op. Her kommer chartinstalleren frem. Forbindelsen er utrolig langsom her i dag. Sådan, man kommer så op med mit kort, som man så kan se. Kan se her det område, jeg har, og nu kan jeg vælge det, jeg meget gerne vil have inde i selve, hvad jeg gerne vil have opdateret. Jeg kan vælge at bare have søkortet opdateret med informationer, der er vigtige for salas. Dybdelinjer kan jeg vælge til eller fra, og community edits kan jeg vælge fra eller til, om jeg vil have nye. Det vil sige, herinde finder vi så, hvis der er nogen, der skriver, at der er et fint restaurant op ved havnen, eller en tankstation i naden, som vi ikke har inde i systemet endnu, dem finder man her under Community Edits. Nu trykker jeg bare på start, og så er mit kort faktisk opdateret lige så snart downloaden er færdig. Sådan, så nemt er det at opdatere sit kort. Hvis jeg går hen til en forhandler og får et opdateringskort, og har mit gamle kort derhjemme, så gør jeg faktisk ikke meget mere andet end det, jeg lige har gjort her. Sætter min nye brik, som jeg har købt, ind i min computer, hvor jeg har downloadet chartinstalleren først. Den finder vi så på navionics.com. Og når jeg har installeret min chartinstaller,
sætter update-kortet i, kommer chartinstalleren op og siger, tak for opdateringskortet, tag det venligst ud og sæt det gamle kort ind. Sætter man det gamle kort ind, det bliver låst, tager det gamle kort ud, de siger chartinstalleren, du skal sætte det nye kort ind igen. Det gør man så og får downloadet det område, man gerne vil bruge, og de data, man gerne vil have på sin kortplotter. Færdig, og så kan man komme ud og sejle. Så nemt er det. Det var egentlig det omkring opdateringer. Hvorfor vi opdaterer, og hvordan vi gør. Nu ved jeg ikke, om der er spørgsmål. Jeg er klar til svar. Nu vil vi se, om jeg kan finde. Sådan. Jeg håber, det var nogenlunde klart og forståeligt. Har I spørgsmål? Fint, men hvis der ikke er flere, så vil jeg ønske en god lang weekend. Tak og farvel.